Hej, Thomas Anders Bitschop. Så er en årlang drøm endelig gået i opfyldelse. Jeg har fået min første Nimbus. Det er sådan noget, alle danske mænd skal have på et eller andet tidspunkt. De skal da have en dansk motorcykel. Jeg synes jo, den er vidunderligt, den her Nilfisk-racer, eller hvad vi skal kalde den. Fladjernschopper. Jeg kan ikke køre rundt på den sådan her. Vi bliver nødt til at gøre lidt ved den. Så vi kommer nok til over vinteren, tror jeg, at lave et lille byg ud af den her. Så kan I jo eventuelt følge den, hvis I har lyst, med hvad vi laver om. Jeg vil ikke afsløre, hvad det bliver, men jeg har nogle tanker omkring, hvad vi skal gøre. Vi laver den sådan, så at vi kan føre den tilbage igen til original. Vi kommer ikke til at skære og bore og rake osv. Så det bliver måske nok sådan, så der er nogle af originale Nimbus-folkene, der bliver lidt ked af det. Står med en lille tårer i øjet. Det må vi så leve med, hvis det er den, der vil. Så nyt Ars Beach-opbyg til vinteren. Det bliver Nimbusen her. Tak. Hej.